Hej, jeg hedder Milan Pro, og jeg er lige startet på YouTube. Jeg glæder mig til at lave flere videoer, og jeg håber også, at I gider at subscribe, fordi at, på TikTok har jeg ikke særlig mange følgere, men det skulle også fuldstændig lige meget. Nu er det YouTube, vi snakker, ikke? Så jeg håber, I vil se alle mine videoer, og jeg håber også, at I gider like og subscribe. Det jeg vil blive rigtig, rigtig glad. Så jeg håber, at I har det godt derude, og ja, det var bare det. Lad os starte med det første, jeg gider at sige. Jeg bare rigtig gerne vil være YouTuber længe. Og jeg bare synes, det lød sjovt. Ja, okay. Farvel alle sammen.